Det danske hvidevaremærke Vestfrost har her produceret en vaskemaskine, som giver dig en hel del gode fordele. Maskinen er en af deres Twinjet-modeller, som forbedrer vaskeresultatet, da vaskemiddel og vand tilføres på samme tid. Derudover vil den her teknologi også spare dig omkring 2.000 liter vand omkring året, hvilket også er en del af årsagen til, at maskinen har fået den bedst mulige energiklasse på markedet. Vaskemaskinen har et brugervenligt design, og med det store display, så har du mulighed til, for at følge hele vaskeprocessen fra start til slut. Du får derudover en maskine med ikke mindre end 15 programmer, så der burde være et program til alt slags tøj. Maskinen er også udstyret med ekstra skyl, og som navnet antyder, så giver et ekstra skyl og sørger for, at alt sæbe er skyllet rigtig godt ud af tøjet. Og så er maskinen også rigtig anvendelig med sit quick-program på helt ned til 12 minutter, hvis du blot har noget tøj, der er overfladisk beskidt. Beslutter du dig for, at det skal være den her model, så er du godt sikret i mange år frem. Vestfrost giver nemlig hele 10 års motorgaranti på motoren, som selvfølgelig er kulfri. Og så er garantien endda inklusiv montering af den nye motor. Vaskemaskinen er bygget til at passe ekstra godt på dit tøj, så det slides mindst muligt. Den er nemlig udstyret med en særlig skånetrumle, så du er sikker på, at den ikke ødelægger dit tøj under vasken. Og er du i tvivl om det mindste, så sidder vi altid klar til at hjælpe dig ved telefonen.